Ah, ok, assis. Well, hi allesammen, og velkommen til... Hej allesammen, og velkommen til denne video. Husk at subscribe, så bliver jeg mega glad. Og husk at trykke på klokken. Hej hej. Jeg er træt. Okay. Men det er altså ikke mig, der har fået idé. Jeg keder mig. Jamen, skal vi ikke være i vores stalle? Stalle? Ej, det tænker jeg ikke, at det er tid til nu. Det har vi ikke tid til. Jeg ved godt, altså, du ved godt, jeg hedder Fantasia. Hvad er det for nogle ting? Hey, du må ikke skubbe til det. Hvad laver du? Nå, som du... Hvad? Hvad laver I? Det er så tidligt om morgenen. Jamen, det er fordi, hun bliver ved. Det tror I bare. Jeg vil bare sige hej alle sammen, og velkommen til den video. Okay, så gør jeg det. Nej, vi behøver det ikke. Vi har gjort det. Må jeg ikke bare lige prøve? Okay. Nå, så må vi hellere stoppe videoen, eller hvad? Ja. Nej, det går ikke. Fint at sige det. Kom. Jeg kunne altså sænke det så tidligt om morgenen. Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg sagde, du ikke skulle sige det. Vi har sagt det. Okay. Og det er så tidlig om morgenen, ligesom hun sagde. Og jeg går i seng. Det er min kæreste, der har sagt det. Jeg går ind med hende. Hvad skal man først? Man skal ikke bare åbne døren, man skal banke på. Okay. Kom ind. Endelig kan vi så videre. Fordi Fantasia larmer meget. Ja, det gør hun da. Godnat. Godnat, Fantasia. Jeg kan bare ikke sove. Hvad laver du? Det er så tidligt om morgenen. Du skal altid banke på. Fint. Så gør jeg det. Okay. Ja, hvad er det nu, Fantasia? Jeg kan ikke sove. Så giver vi dig en bedøvelse. Ja, jeg er nødt til at lige, fordi hun sover så hele tiden. Sådan endelig er Fantasia sovet. Ja, kom ind, skat. Lukker du døren? Ja. Godmorgen! Hvad laver du, Fantasia? Lad nu være. Jeg har lige hørt, at du... Jeg har lige hørt noget. Det var så klamt i nat, om natten. Det var lidt uhyggeligt. Hvad var det, der skubbede? Hvad var det?
Nej, Fantasy! Du, vi skal passe på vores flok. Jeg har lige hørt noget sindssygt. Åh, hvem er du? Du skal ikke bo her mere. Du skal bo i vores område. Åh, må se! Endelig fik vi fred. Vil du gå i døren, fordi du sover? Sådan. Vi har fået fred for fantasier nu. Det er så dejligt. Prøv at mærke, hvor ro det er. Åh, du er dejligt. Bare lige en gang. Jeg skal jo først bare gå. Skat, skal vi gå? Skat, hvor er du? Skat! Au. Det var vist lige for hårdt nok. Au. Hvad er det? Jeg håber, det sker. Hvad skete? Christine. Så kan vi jo ikke lave nogle videoer, hvis du er død. Nej. Fordi det er en prank, bro. Kørt den ned. Hvad? Prank! Jeg tror, det var en helt vild. Godt, man skulle se sammen. Prank! Hvad? Jeg er slet ikke sådan der. Jeg bare pranket jer. Og jeg skal heller ikke flytte over en anden. Jeg er stadig ikke sød. Ah, fantasi. Nå, vi kan gå ned. Hvem har låst døren? Kom er du? Ja. Vi ses, flørlehoved. Din tutemand. Din bussemand. Du får lov til at komme herind, din lille. Skal du hildes? Kom. Tusind tak, fordi I har set med i denne video. Jeg håber, I synes, den var sjov. Husk at like og subscribe og tryk på klokken. Hej hej!